Det hele spiller, det er lidt koldt derinde i dag, faktisk. Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal teste FDF-tatoveringen. FDF-tatoveringen. Og jeg har taget to med, fordi jeg tænker, at det kan være, den ene fejler. Jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Der er på den ene side en tatovering. Der er på den anden side en brugsforvirring. Det skal vi kigge på. Der er lige plastikken af først. Jeg har taget en klud og et glas vand med, så jeg kan fugte det her. Jeg tror, jeg skal have en tatovering lige her på min arm. Så bliver den udfordret. Der er lidt sådan noget hår og sådan noget. Der står ikke noget, man skal have barberet sin arm, inden man putter tatoveringen på. Så det går jeg ikke ud for er et problem. Jeg tager det her papir af. Det lugter lidt hissigt faktisk, selvom der står, det er giftfrit. Så putter jeg den på min arm. Den skal sidde lige her. Vi fugter bagpapiret. Vi fugter den mere. Og pres i 30 sekunder. Hvad? Godt, nu har jeg fugtet den her tatovering i hvert fald 30 sekunder, fordi der var lige et technical issue. Nu tager jeg kluden af her. Og er klar til the reveal. Wow! FDF-tatoveringen! Den ser sej ud. Den ser lidt lille ud, faktisk. Den ser større ud på papiret, men det er sikkert det samme. Jeg tror, det er lidt en udfordring, at jeg har hår på armene. Det kommer lidt sådan nogle mærkelige streger. Nu bliver den helt forvrænget. Det er da meget sejt med FDF-tatoveringen. Det kan være det bedst, hvis man har helt... helt strakt hud. Jeg tror, den er rigtig god på kinden eller i panden. Det kommer ikke til at ske. Skal vi se, hvor godt den kommer af igen? Der står, at den kommer af med vand og sæbe, så måske den bare kommer af med vand. Men nu er den selvfølgelig også helt. Det er lige tørne lidt. Skal vi tjekke, hvor durable den er? Jeg tror, man kan... Hvis den er helt krullet. Stræk den ene vej, stræk den anden vej, stræk den der vej. Det ser da meget godt. Jeg ved ikke, hvor lang tid sådan en holder. Nå, nu prøver vi lige at vaske den af, så kan vi se, hvor godt den sidder fast. Au, det gør mega nas. Det kan nok godt komme af med lidt mere vand og lidt mere sæbe måske. Og måske under rindende vand, i stedet for bare med sådan en klud, man lige prøver at tørre det lidt af med. Og nu ser den jo helt wrecked ud. Man kan lige ane toppen med den. Godt, hvis vi lige skal tage... Jeg havde den på omkring FDF-tatoveringen, så var det faktisk meget nemt. Den sad godt fast. Det var godt med en brugsforvirring, vejledning. Den sad godt på armen. Den sad godt fast. I kan se, der er stadig rester af den, efter jeg har prøvet at tage den af. Og så er den meget flot, og man kan blære sig med, at man er fra FDF. FDF. Hvis vi lige skal tage nej-hatten på, så er der faktisk ikke så meget at sige til det. Den var lidt svær at få af, men man ville egentlig også gerne beholde den på så lang tid som muligt, så det er faktisk en god ting. Jeg tror faktisk ikke, at der er nogen negative ting at sige om FDF-tatoveringen andet end, at den bare så lidt nemt meget forvrænget ud. Så jeg tror, man skal måske vælge et sted, hvor man ikke har så... Man har selvfølgelig fleksibel hud over det hele. Det kan være, at man skal have den til at sidde på overarmen. Det kan være, at den er bedst at have på kinderne. Jeg ved det ikke, men det kan du teste, hvis du selv får fat i FDF-tatoveringen. Det var det for i dag. Tak fordi I så med i den her video, hvor vi testede FDF-tatoveringen. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så du får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Og husk at se de andre videoer, hvor jeg tester FDF-merchandise. Tak fordi I så med, og have det godt. Hej hej!